Igen. Så klar på stolpe. Frispark. Stoppe. Jeg tager det. Nej, du... Giv mig det. Lige her, spil mig her. Spil mig her. Jeg løber over muren. Spil mig her. Spil. Nej, det er din tur, Anders. Hey. Yep, fire mål. Du bliver fandme forbedret. Clip that shit, motherfucker! Woo!